Jeg plejer at sige, at det aldrig har været sværere end nu at være kommunikatør. Det siger jeg faktisk hvert år. Jeg har igennem de seneste mange år skrevet ved nytår, der har jeg skrevet det der blogindlæg, harmdirrende blogindlæg, hvor jeg skriver, at det har aldrig været svært at være kommunikatør i indsæt selv 2024, 2025 eller 2026. Det gør jeg, fordi jeg kan se, at mediebilledet, kanalerne, sammenhængen i de her ting, det bliver mere og mere komplekst. De målgrupper, vi skal tale til, er på vidt forskellige kanaler i det, jeg har beskrevet som et meget, meget fragmenteret mediebillede, hvor folk faktisk er holdt op med at lytte efter. De skimmer og scanner mere og hopper fra platform til platform, fra kanal til kanal, og er meget, meget svære at få fat i. De bliver annonceblinde, de bliver pakket ind i algoritmer og ser kun de ting, de interesserer sig for i forvejen. Det er meget, meget svært at trænge igennem til dem. Det kræver, at man er ekstremt professionel, og det kræver også, at man har bygget sin kommunikationsafdeling op, så man tager højde for de her ting. På min hjemmeside, der finder du en meget, meget lang artikel omkring fremtidens kommunikationsafdeling. Der har jeg beskrevet 10 fejl, jeg primært retter lige nu. Og det kan være lidt kægt at sige, at jeg kan komme ind udefra, så kan jeg se, hvor en kommunikationsafdeling, som jeg ikke nødvendigvis færdes i, hvor den begår fejl. Men det er faktisk, fordi igennem årene, der har jeg set de samme fejl, og jeg kan se det nede på resultatet af kommunikationen. De samme fejl igennem mange år på nogle specifikke ting. Jeg kan se, når organisationer ikke kan få kanalerne til at virke, når de ikke får nok likes, de ikke flytter folk, de ikke får gennemslagskraft. Når de skriver pressemeddelelser, så vil journalisterne ikke tage dem, og de får ikke nyhedsvinklen på det. Eller de bruger deres taletid forkert, når de endelig får tv-tid. Eller de har ikke gennemslagskraft på Christiansborg eller i kommunen, eller hvem de nu skal bedrive interessevaretagelse for. Så mange fejl, jeg har beskrevet, der har jeg også beskrevet løsningerne på det. Hvordan man går kanalstrategisk til værks, hvordan man sørger for, at folk de arbejder sammen med nogle værktøjer. Personas har aldrig været vigtigere for at formulere de rigtige målgrupper. Der er masser af værktøjer nede i de her ting. Er du i gang med at bygge kommunikationsafdelingen, eller tænker, vi er i hvert fald ikke fremtidens kommunikationsafdeling, så start med at læse mit indlæg, og ellers så række ud. Det kan være, at det er små justeringer, der skal til, men det kan også være gennemgribende forandringer. Der, hvor organiseringen måske skal laves helt om, og hvor man skal arbejde på en ny måde de næste mange år for at kunne have samme gennemslagskraft, som man havde tidligere.